Hej alle sammen, velkommen til Spis her med hjem. Vi skal rigtig uden for at spise i dag, men min mor hun vidste ikke, så hun har lavet mad. Det er det, så kan I se lidt, hvordan det er at så spise i familien herhjemme hos min far. Her kan man se, at konen hun hjælper lidt til her. Det er en lille køkken, de har. Der kan knap nok være to personer. Det er min anden mor. Så går vi ud til stuen her. Så kan I lige godt se, hvordan min far han bor. Det er min fars seng. Det er her, han ligger og slapper af. Og herude, der sælger han kaffe og sodavand. Sukkerte. Det ligner, at man får ondt i maven af at drikke sådan nogle ting her, når det ligger sådan herude. Men det bliver solgt. Hver dag, der kommer folk og køber. Det er min far, ham der sidder derovre. Ham med den store mave. Her er urmageren igen. Her er der masser af grøntsager. Min far og mor, de er vegetar, så de spiser rimelig sundt. Kun fordi, at vi er her. Det er derfor, min mor køber kød og så laver det. Ellers så spiser det kun grøntsager. Fordi vi kom meget sent hjem her i går. Efter jeg var ude og så livestream på TikTok, så kom vi hjem her kl. 4. Hun har troet, at vi spiser her. Derfor hun har lavet mad. Men hun vidste ikke, at når vi vågner op, så tager vi ud og så vlogger. Derfor så starter vi med at spise her hjemme i dag. Så kan I se, hvad vi spiser. Derefter kan vi tage ud og så spise noget dessert. Det er min far. Ligner vi hinanden? Jo. Sådan, det er kylling. Ganske simpelt. Stik kylling. Stik tofu med fermenteret tofu. Og så grøntsager. Vi bliver nødt til at spise hver for sig, fordi de er vegetar, så de spiser ikke kød. Der er også svinekød her. Og så lidt kylling. Så er vi færdige med at spise. Og konen hun vasker op. Træls at vaske på sådan en lille håndvask. Hvad man kalder det. Det er sådan det er, når man er hustru. Når man kommer hjem til mandens familie, så skal man altid lave mad, og man pøver sig ikke, men det er godt at gøre det. Man hjælper moren med at så lave mad og køkken. Det er sådan det er i familien. Altså min far, han, efter han har spist, så sidder han bare der. Sukkerte. Iste. Det er te med sukker. Sådan en her koster 7.000. 2 kroner for sådan en glas. Altså, de får en bedre emballage. Det her, det er bare sådan en, vi drikker derhjemme. Det er længe siden, vi sidder her og snakker om mig og far, så det er rimelig hyggeligt. Sådan, så vi stopper op her på vejen. Vi kender ham der, det er vores ven. Han sælger blomster her. Den 8. marts, det er kvindernes dag. Det er i dag, hvor mændene de køber blomster til kvinderne. 25.000, det svarer til 8 kroner per buket. Jeg tror, de har forskellige priser, men de billigste, det koster 8 kroner så op efter. Vi har selv flettet det her blomster her derhjemme, og så tager det her ud og sælger på gaden her. Herude midt på vejen. Vi så lige deres status på Facebook, så købte jeg herud og så lige viser jeg, hvordan det er. Der er en, der køber 3 blomster. 100.000 per styk. Jeg fik lige solgt 300 der. 90 kroner. I love you. Lad os lige snakke med ham. Hôm nay bán được bao nhiêu bó rồi? Nói chung quá, giờ bán được hơn 100. Vậy cũng tốt quá nha. Tự mình làm hết hả? Sao không bán bông thật? Nhưng mà nó tồn, nó dễ bị hư lắm. Có này khi bán không hết thì mình để lại được. Để lại năm sau bán rồi. Cái này tự làm hết nè, nhiều công không? Nửa tháng rồi đó, ở nhà luôn khoảng 400 bó. Chưa cho đứa em đi bán. Có đứa em nó cũng bán chỗ khác không? Ok, nó cũng bán cái ngoài đường nhưng cái này cũng đúng rồi. Tóm lại mình làm xong mình chia cho người khác bán nữa. Tổng khoảng là 6-700 bó. 6-700 bó, wow. Bây giờ là hốt bạc phải không? Phải một chút chút, thì tên đó lý lệ hình đạt thôi à? Thì tên đó lý lệ hình thôi là? Ok. Så der er to, det er 50.000. 25, det er 8 kroner. Det er den billigste af dem. Sådan de laver det. Còn một đống đây nữa hả? Cứ làm dần dần nhé. Tại hết mà. Det er mand og kone. Kone nu sidder han og pakker buketterne, og manden han står derude og sælger. En ny buket er sat på plads og klar til at sælge. Det her det er rigtig penge, mand. Det er 5.000 sædler. Og den her den koster 450. Så vil det sige 130 kroner for sådan en blomster her. Der er cirka 100.000 i ægte penge. Det er kvinden, der er bagved og bestemmer priserne. Hôm nay là ngày cuối, và ngày mai có bán được không? Hôm nay er det 10-10 tối hả? Ở vòng vòng đây chỉ có mình bán hay sao? Có ai nữa? Rất là nhiều luôn, bên trên kia. Thấy đối diện không? Der var der sælger også blomster. Der er meget konkurrence, men de får solgt. Altså, der er 100 sælger, men der er 1000 køber. Det er sådan, at folk de arbejder her i Vietnam. Det er kun mig, der går ud og vlogger. Jeg er afhængig af jer, men dem her, de har rigtig arbejde. Jeg kan bare sidde her og slappe af. Og så hvis der kommer nogen, så løber han lige hurtigt ud og sælger. Mere er det ikke i det.
alt forarbejde er lavet. Efter det her, så tager jeg på ferie. Jeg tror, jeg køber en blomst til konen. Køber den billig, ja. Cái này nhiêu? Ờ, cái này một bông cũng 20, cái này ba bông 25 hả? Ờ, mua cái này nhắc, mua cái này cho vợ á. À, tặng em nè, lấy đi nhanh lên. À, nhớ trả tiền luôn nha. Mà plan của mình là sẽ mua lịch pinh hơn. Sau này 100 sở là 500 sở hơn. Họ sẽ kia mình thử tem. À, là em nhận đi, nhận. Anh phải bỏ 500 ngàn vô. À. Anh tặng em đi đúng. Dạ hả? Em cho mượn 500 đi. Det er sådan der, det skal være, for at se. Pengene ind, sætter dem på plads igen. Sådan. Man kommer sådan lidt penge hen, og så giver man til konen, du ved godt. Ja, tak igen, ja. Se, hun bliver glad med det samme, for at se, hun griner. Lige før, der griner hun ikke, men nu så griner hun. Normalt så smider man, at den største seddel, det er en 500 seddel. Det er 150 kroner eller sådan noget. Den her, det er kun 30 kroner hver. Men det er sådan, det er normalt, så ved I det. Sådan. Så er den dag gjort. Det er et godt sted det her. Folk de stopper op og køber blomster rimelig tit. Jeg har ikke lyst til at købe sådan en stor buket, og vi går ud og vlogger, så pas på den buket der, det gider vi ikke. Så det er fint nok. Det vigtigste, det er det ender, du ved godt. Bare hun ved, at jeg elsker hende. Vi går og betaler dem. 20.000, det er 7 kroner. Ja, det er. Okay, ja. Den billigste buket, den koster 8 kroner, og den dyreste buket, den koster 500.000. Det er omkring 150 kroner for kunstige blomster. Det er rimelig mange penge, altså. Delene, de bliver købt sådan her. Både blomster og så blade og sådan noget, så sætter man bare sammen. Det er ikke sådan, at de skal klippe og klister. Alt det er færdiggjort, så det er ikke svært. I det kinesiske marked, der plejer de at sælge sådan noget her. Specielt til restauranter og barer og sådan noget. De køber sådan nogle blomster her og pynter. Jeg tror, de tjener rigtig godt på det her, mand. Lời nhiều. Lời thì nhiều đó. Cái hạn như cái bông đó là lời nhiều. Trong hơn gấp đôi không? Gấp 3. Chắc cũng gấp 3 đó. Công mình làm nhiều đúng rồi. Ít da nó phải vậy. Đa số là những người đi làm về rồi cái người ta chạy qua người ta mua nhỉ. Giờ đó mới đông đúng rồi. Ở sáng sớm đó hả? Đúng rồi, nó mua nó tặng trong trường luôn á. Tặng trong trường trong lớp. 5 giờ sáng luôn. Đã có người tới mua rồi. Han kender til mulighederne. Han forstår, hvordan det er at lave penge. Det er rimelig let at så overleve her i Vietnam. Hvis man bare gider arbejde hårdt for det, så er der store muligheder for at tjene penge. For eksempel, han sælger den der blomst til mig for 20.000. Og ja, det koster ham 3.000 at lave. Når han tjener 7-8 gange på sådan en blomst der. Det er meget normalt, at man tjener så meget på det. De køber stort ind, og så laver de alt det der. Sådan en buket til 100.000, det vil koste dem 15.000 at lave. Der er stor fortjeneste i det. Til gengæld, så er der også stor konkurrence, så det er ikke altid let. Det kommer vi sådan en sløjf på. Så kan den lige sælges for 100 mere. Gange kan vi ikke gå bange, kan vi ja. Tæm 100 gange. Stedet her, der er ikke nogen, der styrer det. De har bare lagt det op, og så er der ikke nogen, der har sagt noget, så de betaler ingenting for at så låne det her plads. Det er også en god ting. Hvis der kommer nogen og vil kræve noget, så tager man det derfra. Men indtil videre er der ikke nogen. Det er flot, du gør til. Con này nhiêu phần khối? 150 rồi hả? Nhìn nó cũng ngon kìa. Ờ, cái này là tem mình gắn vô rồi. Con này được đúng tu cát đi luôn à. Nhỏ chứ. Det er sgu en ægte tu cát. Det er sådan 150 kubik. Min scooter, det er 125. Det ser fandme flot ud. Con này nhiêu tiền anh? Quên, mới là bao nhiêu? 200 không? Không tới 100. Den er ikke særlig dyr. Det er kun 150 kubik. Jeg tror det er en 400-500 kubik, men det er sådan en lille en. For størrelse med min motorcykel også. Jeg spurgte lidt, hvad den kostede. Han sagde, han kunne ikke huske, hvor meget den kostede. Jeg spurgte, om det kostede 200 millioner. Men han sagde, det er ikke deroppe. Omkring 100. Derfor har de solgt en stor buket der. Det er det, vi kører videre af. Vi siger tak. God arbejdslyst til dem. Den er flot, den der er sådan en krone på. Det sælger godt. Hej, det er Jynge. Ok, cảm ơn nha. Gửi. Gửi. Vi lægger blomsten der, vi kan ikke tage den med. Så kører vi videre. Og se, her sælger det også. Det bliver solgt blomster overalt i dag. Her sælger det også blomster. Her sælger det også blomster. Det er herinde, vi skal. Vi parkerer lige motorcyklen. Og så går vi ind på markedet her. Vi dog. Så er det tjære det her. Det er sweet soup. Nước cốt dừa. Cái này là gì chị? Cái này là đậu xanh. Đậu xanh à. Yeah.
Rồi cái này là cái gì? Này củ lăng. Củ lăng. Prøv at se, hvor der er slasket, det ser ud. Jeg håber, jeg får ondt i maven af det her. Velbekomme. Åh, der er meget kokosmælk. Der er alt muligt mærkeligt ting her. Det her, det er sådan noget, hvor de laver chili ud af forskellige ting, af frugter og af blade. Så får det forskellige smag ud af det. Det er sådan noget toppings, ligesom sådan noget her. Nu er det også frugt. Jeg ved ikke engang, hvor meget det koster endnu. Jeg regner med, at det her det er 20.000. Omkring det der 7-8 kroner for sådan en glas her. Det her det er meget kendt dessert, som bliver solgt rigtig meget af. Det er tapgam banlong. Det er et eller andet sweet soup, som har noget kokosmælk i. Det er det, der giver smagen faktisk. Vi kom af med i alt 30.000. Det svarer til 9 kroner for de her to. Det er rimelig billigt. Det er normalprisen faktisk. I går der livestreamede vi, hvor vi spiste det her et andet sted. Og der betalte vi 30.000 per krus. Det vil sige, at det er dobbelt af, hvad vi betaler her. Så det er meget forskel på, hvor du spiser hen. Det er alt for den her video. Kan have det rigtig godt. Vi ses.